Mig rager det ind bagved. Ja, og så sugar fra, så starter lortet. Er du sikker på, at den kan tænde så langt væk? Skal vi starte? Ja, prøv det. Prøv at få en halv liter ligger væk, så det kan noget. Prøv at gå på vejen. Det går lige her. Vi skulle lige til at sige, kan man genstarte sådan en, hvis den nu får et motorstop op i lassen? Ja, det er det, der skulle være rigtig smart ved det jo. Det er jo... Ja, det er smart. Så kan vi faktisk sige det uden, at jeg har det lige så godt, så det kan bare slå. Det kan bare slå.